Cefal Z-Box Toolholder. Det her, det er en, der passer i almindelige standard flaskeholdere. Så i stedet for en drikkedunk, så kan du tage sådan en med her. Og så kan du have noget værktøj i, du kan have en slange i den. Ja, whatever. Det er med gevind i. Det her, det er en 600 ml. Du kan gå op og få en 800 ml. Det er lidt større end en almindelig drikkedunk. Skulle du for eksempel have en luftpumpe med, som ikke er så lang, kan du have den i her. Den har så lidt ekstra feature i forhold til den anden. Den har så en lille ekstra rum her. Måske du skal have nogle plugs i, eller lidt lappegrejl, hvor du har i den øverste. Og så på den måde her kan du i hvert fald dele det op. Så for den her lagt i kog, så jeg kan sende den til dig, eller komme ind og besøge os. Vi ligger herude.